Ja, Kasper Christensen, det var et grimt uheld, du var udsat for over i Herlev i søndags. Kan du ikke lige prøve at forklare os, der ikke var derovre, hvad der skete? Jo, men vi har, mig og en Herlev-spiller har en kamp nede i hjørnet, og jeg ved egentlig ikke, om det er efter, vi vælter, eller det er inden, men jeg bliver så simpelthen trådt ned over skøjten, og får skåret akillessenen over. Det opfatter jeg ikke til at starte med. Jeg skøjter sådan set i boksen, eller hopper på et modsat skøjt hele vejen i boksen, og siger, at jeg skal skifte klinger, fordi min anden klinge, der var knækket. Så jeg kunne slet ikke mærke, der var noget galt. Det var først, der ligesom sagde til mig, at det var ikke klingen, men det var støvlen eller skøjten, der fyldte op med blodet, og der var problemet, det var. Hvad tænkte du så, da du fik den besked? Nå, men til at starte med, der tænkte jeg egentlig ikke, det var så slemt. Jeg havde ingen smerter, så jeg tænkte, det var måske en lille rift. Jeg var selvfølgelig lidt nervøs for, om det var noget med akillessenen, for jeg vidste, at det var ligesom det værste, der kunne ske dernede af. Men det var jeg så uheldig, at det var det, der var sket, desværre. Ja, for det var jo det værst tænkelige, og du blev opereret i går over i København. Ja, jeg blev opereret her mandag kl. 15, tror jeg, og så fik jeg lov til at tage hjem cirka et døgns tid efter. Så jeg lige kunne gå ned hjem og se kampen, så det var dejligt. Nu har det været sådan en lang opstart, sommertræning og opstart på is, og så kom vi endelig i gang med turneringen. Og lige pludselig, så blev det hele bare revet væk under dig. Hvordan har det været følelsesmæssigt? Ja, det har været hårdt. Specielt de første personer, jeg snakkede med, ligesom få ordene ud af ens mund, at jeg skulle nok ud resten af den her sæson, ikke? Og gå og træne for det her, som du siger, lige siden den skuffende sæsonafslutning sidste år, ikke? For at komme hårdere tilbage og være bedre end sidste år, så det er jo klart, det er jo kæmpe nederlag for mig rent personligt. Og hvad så med genoptræning og så videre? Altså, nu siger det et halvt års pause, og som vi kan regne ud, så er det nok sæsonen, der er slut der. Hvad bliver det for en genoptræning, du skal igennem og så videre? Det bliver jo faktisk helt forbundet. Jeg skal gå med min skinne her, eller min støvle i 8 uger, og så derefter, så må jeg lige så stille begynde at lave nogle øvelser, hvor jeg vrikker med foden frem og tilbage, og lige så stille begynde at cykle lidt. Men det er en lang og kedelig proces, siger de, så der er lidt at se frem til, men det er der ikke noget ved, sådan er det jo bare. Men du vil ikke stå opsat på at komme i gang igen til næste sæson? Ja, selvfølgelig er det. Altså, helt kanon hold, vi har i år. Jeg elsker at være nede sammen med gutteren, så jeg ser selvfølgelig frem til, at jeg kan begynde at træne lidt igen og se frem mod det næste. Og selvom du måtte se til fra tribunerne i aften, hvordan synes du så, at drengene de klarer det? Nå, jeg synes over at se det over hele kampen, så vil man sådan dele den lidt op. Jeg synes ikke, så ud til at have lidt tunge ben og lidt dårlige beslutninger i første periode, men så synes jeg, som kampen skrider frem, så viser vi igen rigtig god moral og karakter i truppen, og selvom det er 7. kamp på 14 dage, så har de drengene derude sindssygt gode ben, og det synes jeg er fantastisk at se på, at de igen formår at hæve en sejr her i slutningen af 3. periode. Kasper, vi er rigtig, rigtig ked af dit uheld, og vi ønsker dig rigtig god bedring. Tusind tak.